Hej Mads, har du haft en god dag? Bare rolig Mads, jeg er for at hjælpe dig. Hvem er det? Det sker bare ikke. Jeg er alt for træt til det her, mand. Hej skat, har du haft en god dag? Ja, fint. Snak ordentligt til din mor. Godmorgen Mads, har du sovet godt? Godmorgen Mads. Godmorgen min. Jeg ved du har lyst til at fortælle din om mig, Mads, men det skal du ikke. Hun vil ikke kun forstå vores forhold, du og jeg, at jeg er din ven. Men Mads, du er jo også mærkelig, at du kun har mig som ven. Er det fordi du ikke har andre venner? Er der noget galt, skat? Nej, mor. Kan du se, hvordan de kigger på dig? Det er fordi, du er mærkelig og dum. Hvad er du overhovedet værd? Intet. Du lyver. Hvorfor kigger de sådan på dig, Mads? Du er intet. Du lyver! Hop, Mads. Hop. Ingen vil savne dig. Du har kun mig, og jeg vil på ingen måde savne dig. Der er intet at savne. Du har ret. Jeg er intet. De lyver alle sammen. Hvis du elsker mig, hvis du ikke springer nu, så kan vi ikke være venner mere. Og jeg er din eneste ven. Du må ikke sige det til hende, så fjerner hun mig. Du er aldrig min ven. Hvis jeg skal leve alene, så skal jeg aldrig mere leve med dig. Mor, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Det starter allerede i mandags, der er begyndt de her stemmer at komme op med